Goddag 2F. Jeg vil fortælle jer lidt om plot point, også kendt som treaktermodellen. Den består af en første, anden og en tredje akt. I første akt, som finder sted her, der bliver vi introduceret for de vigtigste karakterer, konflikter og temaet og hvordan miljøet det er i filmen. Og vi får også et indtryk af, hvordan forholdene er mellem de forskellige personer. I slutningen af første akt, der kommer det første vendepunkt, som også er kendt som det første plot point, som er en begivenhed, der ændrer kursen af sådan historien. Det er sådan en ændring af historiens kurs. Det er mest hovedpersonen og personerne, eller hovedpersonerne, der påvirkes af det her. I anden akt, som er den længste af de tre, der udvikler handlingen sig, og der opstår nye konflikter. Og hovedpersonen, han eller hun udsættes for forskellige udfordringer. Og midt i anden akt, der ligger midtpunktet, som er, hvis vi skal sådan sammenligne med noget andet, så ligesom med berettermodellerne, der har point of no return, så vil det være point of no return bare sådan for plot point modellen. Og det er så her, der er noget afgørende, der sker, altså sådan, hvor konflikten den er uundgåelig, hvor hovedpersonen sådan skal reagere på den. Og så anden akt, den bygger op til andet vendepunkt, hvor historien den igen så ændrer retning. Og tredje akt, der når dramaet så sit højeste, og så må afgørelsen af konflikterne falde. Der kommer så en løsning til hovedkonflikten i filmen, og så the end.